Er i gang. Hej alle sammen. Det er noget tid, jeg sidst filmede. Ja, jo, det er jeg ked af. Men jeg er simpelthen blevet klippet. Ja. Men i dag, der har så jeg tænkt, at vi skal prøve et nyt spil, ja. Og jeg har været snydt lidt. Ja, jeg har også fået nogle nye guns. Men det, jeg tænker her, jeg tænker ikke, at vi skal have den bedste med længst range. Jeg tænker, vi skal have den, der skader mest. Den der, prøv at se, så går den ned. Men den har et større magasin. Jeg kan bedre lige den der. Hvordan er den her? Der går også længere ned. Længere ned. Større magasin. Okay, den er helt ned. Vi tager den her. Det bliver den. Og så... Hvordan kommer jeg tilbage? Oh. Sådan der. Og normalt, vi har også nogle snipers. Og jeg tænker, det er den, jeg har. Der skal jeg mest... Skader den her mere? Den skader mindre. Så den her. Og skal lige siges, det her det er ikke for sart, siger der er... Jeg kan ikke lige huske det. Det ser vi nu. Det ser vi nu. På vent. Ja, der er lidt blod med. Det håber jeg, I kan leve med. Han vidste for meget. Okay. Træder bare om på dem. Ej, jeg elsker. Må se. Deroppe så er der et kamera. Så skyder jeg lige det kamera. Det er vist for meget. Det havde alt for meget om alt for mange optagelser af mig. Det havde det simpelthen. In your head. Okay, så det bliver en gang to. What? Han har ikke opdaget det. Han opdagede det ikke. Altså, præcis. Min ven herovre, han hedder Steve, ikke? Så går over mig og Steve, ikke? Det var Steve lige skudt, ikke? Det går stadig ikke. Jeg har ikke opdaget noget. Nej, det har jeg ikke. Nu lige prøve at se noget. Nej. Så rykker jeg den. Så den næste. Okay, så skal vi dræbe ham der. Vi skal skyde 4 af dem. Og det er mission 8. Og det foregår ved Steel Grail. Så tager vi sniperen her. Prøv at se. Så står det Enemy Alarmed. Og så betyder det, at... jeg har stadig sniperen. Nå, men så betyder det, at de har opdaget mig. Det ser helt vildt fedt ud, hvis jeg sniper den sidste. Så tager lige ham der med sniperen også. Så ja. And what a shoot! Hey, vi fik 4 ud af 4. Vi fik 50 i alt. Det er jo det bedste. Det er jo faktisk det bedste. Den er svær. Her er der mange. Nu tænker jeg lige, vi tager sniperen, og så sniper vi lige ham der. Okay, det kunne de godt høre. Det er klart. Ja, jeg kan ikke forstå, hvordan kunne de høre det der, men de kunne ikke høre, at jeg skudt Steve ved siden af. Ej, det er ret mærkeligt. Måske så var det, fordi du var med sniperen. Jeg troede, vi var færdige. Okay, der er... prøv at se. Boom! Hey, er der stadig en tilbage? Han blev for meget. Skud ham lige i dilleren. Jeg tør ikke tænke på det. Det må gøre ondt. Det må virkelig gøre ondt. Hey, hvorfor? Den sidste fik jeg selvfølgelig ikke et shot. Der lige... Og så er vi i gang igen. Okay, ham der. Vi ved bare. Der er en, du sør på ham der. Hvis vi dræber ham, så er vi vundet. Det var den første grund. Den anden grund, det er ham der. Det var hans ven. Nej. Han ved for meget. Han nåede lige at alarmere det til de andre. Nej.
Det skal bare spam. Og jeg ramte dem slet ikke. Ej, den laggede. Okay, vi sniger os. Kan man ikke trykke spam over et eller andet sted? Det synes jeg spammer så meget lige nu. Okay, så vi prøver at sige, at jeg spammer. Hvorfor lagger det så meget? Døde vi? Okay, vi prøver lige. Sådan der, så er vi i gang, så er vi i gang. Jeg har faktisk aldrig prøvet at dø for. Det var godt aim. Kom nu op. Okay, jeg tror faktisk, jeg ramte ved siden af. Jeg ramte jo ved siden af. Hey, vi har helt vildt mange penge. Vi har 32. Det skal udnyttes. Lad os se, om vi kan købe et eller andet fedt. Vi skal have en bedre sniper. Den skader 5 mere. Men 5. Det er jo ikke rigtig særlig meget skade. Så ellers er det bare... Den skader meget. Men ved... Har vi en dyr pistol? Det må så være. Den er, som vi ikke har. Og den er dårlig. Jamen, så tror jeg ellers bare, at vi skal prøve nogle flere. Hey, der er en bounty på den her på 2. De tager jeg på. Nej, han har fundet os. Han vidste for meget. Ej, hvor var det tæt på. Det er da også bare irriterende, at de skal være så tæt på. Hey, de løber dernede. Okay, jeg spammer ham der. Det gør man. Hey, I må også godt lige skrive noget i kommentarerne, hvad vi skal spille næste gang. Eller, jeg har også lige noget andet. Der er sådan noget, jeg kan sætte på, så I kan se, hvor jeg trykker. Det kan jeg måske prøve på næste video. Hvis den rammer... like lige den her video, hvis jeg skal gøre sådan noget, hvor jeg kan trykke, så I kan se, hvor jeg trykker næste gang. Hey, who's this? Who's this man? Who is this man? Skal jeg skyde dig? Jeg tror, der er noget med, at jeg skal redde ham. Mission complete. Den ser fed ud. Så fik vi den anden. Det var godt. Tror jeg. Fik vi headshots? Vi fik. Det var fordi, der var en, vi spammede, og vi skete med den anden. Kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske det. Jamen lige præcis, den jeg lige har taget. Det var en hel reklame. Den tager mere. Hvad det siger sådan noget bip? Kan I ikke også høre det? Nej, det går ikke. Det er en boss fight. Vi skal først lige have det. Okay, nyt aim. Han vidste for meget. Ej, hvor det lækker. Jeg kan ikke holde ud, at det lækker. Han løber. Kom nu, følg efter ham. Ej, det ville være fedt, hvis man faktisk bare selv kunne styre sin mand. Og skriv det også lige ned i kommentarerne, hvor meget batteri din device den har tilbage. F.eks. hvis du sidder på en iPad, eller din iPhone, eller computer. Skriv lige ned i kommentarerne, hvor meget procent det har. Kom nu, videre. Hvad døde jeg? Ej, det var en boss fight. Det var en boss fight. Vi ledte lige op på mystisk vis. Jeg ved ikke, hvordan. Det var... Der kom lige en ambulance og reddede os. Okay, hvis vi kunne få headshot for ham. Okay, jeg rammer ham lige i skægget. The boss killed. Ha ha ha. The boss killed. Hvor var det blot der nu? Boss. Mission complete.
Hey, det der, det er nogle nye Togodist. Måske så opdager vi noget nyt. Nej, nej. Nå, han var død. Og han var lige ved at fatte mistanke. Han var lige ved at få mistanke. Ha! Nej, nej, nej. Han ved for meget. Hvorfor lavede jeg ikke headshot? Og ham der, han kan man ikke one shot. Uanset. Nå, det kunne man godt. Glem hvad jeg sagde. Okay, prøv at se den der boss. Prøv lige at se, hvordan han ser ud. Prøv lige at se den der boss. Prøv at se den der... Åh, oh, okay, selvfølgelig ikke se. Prøv at se hans øje. Vi heller ikke se hans øje. Perfekt! I don't like it. Så er vi tilbage. Men jeg tror faktisk, at det her, det bliver alt for denne her video. Og jeg må lige skrive ned i kommentarerne, hvis jeg skal lave nogle flere videoer. Jeg ved ikke, hvad man slår kommentarerne til. Jeg har i hvert fald ikke fået nogen kommentarer. I må meget gerne skrive en kommentar. Please, hvis jeg kan få det til at virke. Men det var ellers alt for denne video. Vi ses. Hej.